Hej, jeg er gået bedt om at lave kanel-challenge eller cinnamon-challenge. Sådan. Okay, jeg hælder bare lige det der på ske. Okay, det var vel fint nok. Ikke lige se, der er heroppe til, så okay, 3, 2, 1. Okay. Fuck. Ja, jeg gjorde det fandme. Næsten. Og det der sidste. Okay, den klarede jeg så. Tak for den her gang. Eller husk lige stille. Flere challenge på Facebook. Den klarede jeg. Hej hej.